Ej, pis. Prøv lige at kigge op og åbne øjet og kigge op. Kig rigtig meget op. Du må ikke lukke øjnene. Ah, crap. Sådan kig er jeg dårlig til. Kig op. Eller så må du have kig op, eller så får du nye øjnene. Det er en fin tætter, du har. Kig op. Ja, jeg prøver. Uden at lukke øjnene, for ellers så får du det ud over det hele, så kan du ikke få det af, fordi det er vandfald. Sådan. Jeg skal nok lade være med at ramme dig. Bare lade mig lukke. Jeg har det bare... Hej, Mille, har det godt! Svært, når der er en, der prøver at stå og stikke noget ned i øjet på mig. Så er det et andet stykke endnu. No way in hell. Hvad nu det for noget? Det er det samme, det der, hvis du kører ind og siger det. Lad du mærke, hvad for en film jeg havde købt, Kenny? Det så jeg ikke. Mean Girls. Åh, ja. Mean Girls. Det skal jeg fandme love for.